Hej, mit navn er Jacob, og det jeg gerne vil tale om i dag, det er, hvordan vi kan tænke omkring det at sprede innovation. Og det kommer sig af, at her for nylig i forhold til en konkret opgave, blev vi udfordret på, hvis man skulle lave en model til spredning af innovation, jamen, hvordan skulle den så være, og kan man overhovedet lave sådan en model? Og det satte os i gang med at begynde at tænke og undersøge lidt i forhold til, hvordan kan vi tænke om det her fænomen? Fordi at der tales rigtig meget om, jamen, vi skal kopiere de bedste løsninger et eller andet sted fra. Det vil sige, hvis der er nogen, der et eller andet sted har udviklet en model til, hvordan vi kan tilgå nogle borgere i den offentlige sektor på en helt særlig måde, der giver nogle gode resultater. Hvorfor kopierer alle de andre kommuner ikke bare den her praksis? Og det kan man selvfølgelig stille sig et spørgsmål, hvorfor sker det ikke? Hvis det nu er indlysende, at det er en rigtig god løsning. Ofte så er der flere nuancer til det her. Det er ikke bare en god løsning, der er faktisk flere ting i det. Men ikke desto mindre, så fik vi den her udfordring, og det satte os i gang, og det var jeg tænkt mig at prøve lige at perspektivere, for det kom der faktisk nogle interessante refleksioner ud af, som jeg synes, der er værd at gøre sig nogle overvejelser omkring, når man begynder at tale omkring det her spredte innovation. Fordi, hvad er det egentlig, vi spreder? Det var jo et spørgsmål. Og noget andet er, jamen, at når vi så ved, hvad det er, vi skal sprede, er det så det samme, vi skal gøre, når vi skal sprede en form for innovation versus en anden form for innovation? Og ud af det, så kom der sådan set to akser ud af det her. Vi fik en lodret akse, som i høj grad er til udgangspunkt i, at vi kan have meget det, vi kalder produktcentreret innovation. Det vil sige, at der kommer nogle nye produkter, som gør os i stand til at gøre noget, som vi ikke kunne før. Det kan fx være robotstøvsuger, som kan varetage en del af den støvsugning og rengøring, som vi tidligere må gøre manuelt. På den måde så er det sådan en produktcentreret innovation. Det kan også være, at der kommer nogle nye selvbetjeningsløsninger i borgerservice eller andre kommunale områder, hvor at vi lige pludselig kan sige, at jamen, borgeren skal selv gå ind på de her selvbetjeningsløsninger, i stedet for at skulle kontakte personalet. Og på den måde så kan vi skabe en ny arbejdsgang, en ny tilgang til den måde, vi løser opgaverne på, hvor borgerne selv er med til at gøre en del af arbejdet, og på den måde lette personalet, som så kan bruge tiden på noget andet. Men det er sjældent hele billedet. Det kan godt være, at det er det, der bliver fortællingen, men ofte så er der en række ting omkring det at arbejde med de her løsninger, som egentlig kan forsvinde lidt i den sådan overordnede beskrivelse af, at der er kommet en ny løsning. Men før vi kigger på den anden dimension, så skal vi lige ned i bunden af den her akse, lodrette akse, for dernede der er det, jeg vil kalde, og vi valgte at kalde en konceptuel innovation. Det vil sige, at det er ikke så meget, at der er et nyt produkt, men det, at vi tænker om opgaven på en helt ny måde. Vi tilgår borgeren, vi tilgår den måde, vi tilrettelægger vores arbejde på to forskellige måder. Og det kan for eksempel være hele omstillingen i ældresektoren med rehabilitering. Det er i høj grad en konceptuel innovation. Jeg er med på, at der er masser af produktinnovation og en masse digitalisering, som er med til at drive den her udvikling. Men der er også en konceptuel innovation, der er forbundet med det, fordi at vi begynder at sige, at vi skal ikke tilbyde de ældre pleje. De ikke har ret til ydelser, fordi at der er nogle ting, de ikke kan. Nej, de ældre har mulighed for at få en støtte og en genoptræning, sådan at de bliver i stand til at kunne gøre nogle af de ting, som de har mistet måske nogle funktionsevner i forhold til at kunne gøre. Sådan at de så at sige gør sig uafhængige af den hjælp, som de tidligere fik tildelt. Og det er jo så at sige en ændring af måden, man går til hele borgerens situation på, og dermed også den måde, vi skal arbejde på. Og vi skal se os selv ikke som nogen, der udøver en omsorg for den ældre og en pleje til den ældre, men i høj grad, vi er nogen, der støtter den ældre i at genetablere og generobre færdigheder og en styrke, sådan at de kan gøre sig fri af vores tilstedeværelse. Og det er en helt anden tilgang. Og det er noget helt andet, end i forhold til at sprede en robotstøvsuger. Nu vel. Men det vil sige, at det vil ned i den anden ende. Så fandt vi ud af, men der er også en anden akse, som er vigtig at være opmærksom på. Og det er en kompleksitetsakse, hvor vi i den ene ende kan have det, vi kan kalde sådan en lav grad af kompleksitet. Det vil sige, at her der er det ikke hele organisationen, vi er i gang med at forandre. Det er måske det er ofte mere sådan lokale løsninger. Det kunne fx være robotstøvsugeren. At her er lav grad af kompleksitet, fordi at vi laver et produkt, som er med til at gøre et job, vi før gjorde manuelt, og det vedkommer ikke alle mulige mennesker i organisationen. Men der er en kompleksitet, og det er det, som der er så vigtigt altid at huske, når man taler om sådan produktcentrerede innovationer. Fordi
når vi lige pludselig har de her støvsuger kørende i hjemmet, så opdager vi, at det, at der kom et personale, også havde en anden funktion, som for eksempel at tale med den ældre, eller se til den ældre. Og hvis der lige pludselig er en situation, hvor der ikke kommer nogen, der var en støvsuger, der kører rundt, jamen så er det lige pludselig med til at fremprovokere, at der er nogle andre behov, som ikke længere bliver imødekommet. Det kan også være, at de her robotstøvsuger, de larmer, og det vil sige, at de producerer en larm, og man kan ikke rigtig bestemme, hvornår man vil have dem til at køre på helt samme måde, som nu kommer der en og gør rent, og så er det det, der sker. Og så er der også tilfælde, at nogle af de her robotstøvsuger, men de kommer jo og bliver installeret hjem, hvor der er nogle ældre, som nogle gange har svært ved at gå. Og lige pludselig så har man en situation, hvor at der er ældre, der falder over de her støvsuger, og lige pludselig så udgør de en sikkerhedsrisiko i hjemmet, eller de kan ødelægge ting, køre ind i ting, som gør, at noget falder på gulvet. Og på den måde så opstår der en ny kompleksitet i forbindelse med det her. Så uanset at løsningen som isoleret tilfælde, altså en støvsuger, der kan gøre det automatisk, som vi tidligere havde nogen til at gøre manuelt, er en god idé, så er der en række følgevirkninger, som følger med det her. Og den kompleksitet vil altid være, uanset hvilke løsninger vi taler om, uanset hvor simpelt det end måtte være, er der altid en kompleksitet, der følger med. Vi kan ikke altid forudsige den, men den er stadig lav. Den er afgrænset til, hvad sker der i og omkring det her område. Så er der et modsat ende. Det er jo så at sige, den situation, hvor der er høj kompleksitet, det er, når der er store organisatoriske forandringsprocesser, der finder sted. Og et eksempel, som jeg selv har oplevet i min tid i Rambøll Management, jamen det har været, at vi har en IT-afdeling, og den IT-afdeling skal supportere over 10.000 mennesker i hele verden. Og det er jo klart, at det er en kompleks opgave. Og den kan man jo selvfølgelig løse på mange forskellige måder. Og i den, ligesom rigtig mange andre organisationer, jamen der laver man en IT-afdeling, og en IT-afdeling laver en række standarder, sådan at den virkelighed, de skal agere i forhold til, at håndtere. Blandt andet, jamen vi vælger et begrænset antal af digitale platforme, vi kan arbejde på, begrænset antal telefoner, folk de kan få stillet til rådighed. Og det, der sker, det er, at det gør jo selvfølgelig verden nemmere for dem. Og det er jo fint. Fordi så kan de lave hurtige svartider, og de kan klare de fleste ting over telefonen, og på den måde lave en god service. Hvis altså service er, at der er korte svartider, eller at de kan klare det over telefonen. Det er jo vel at mærke definitionen på definitionsspørgsmål. Men det, der bliver udfordring, og der hvor kompleksiteten opstår, det er, findes der en IT-platform, som tilfredsstiller over 10.000 menneskers forskellige behov? 10.000 forskellige måder at arbejde på? Er det nogle mennesker, som kommer meget på kontoret, er der hele dagen, eller er det folk, som måske er på kontoret en halv dag om ugen, og dermed har brug for en ekstremt fleksibel løsning, der er nem at tilgå alle mulige steder fra, der er nemt ved at logge på nettet, hvor man ikke hele tiden bliver blokeret i sikkerhed i forhold til at kunne komme på fremmede netværk, eller som har lang batteritid, eller som har lette computere, som ikke fylder halvdelen af tasken osv. Jamen, hvordan fanger man alle de her behov? Der er nogen, der måske arbejder i tunge programmer og har brug for en masse datakraft i forhold til det. Hvordan fanger man det her ind? Og så kan der selvfølgelig være en helt anden dimension. Det er folks forskellige præferencer for, hvad for noget IT-udstyr har de lyst til at arbejde med. Så det, der lige pludselig bliver en kompleksitetsreduktion et sted, lige pludselig manifesterer sig som en kompleksitetsøgning et andet sted. Og det vil sige, at lige pludselig bliver det her et organisatorisk problem, som i høj grad er noget, der præger frontlinjemedarbejderne. Det vil sige, at de medarbejdere, der er ude i organisationen, som skal udføre driften, at de står inde med et setup, hvor måske en stor del af medarbejderne aldrig rigtig oplever at få det, som de egentlig har brug for i forhold til det. Og det er jo så at sige en måde at håndtere en organisation på, hvor der er høj grad kompleksitet, og hvor der er rigtig, rigtig mange ting, man skal tage højde for. Og det, der forekommer som en god løsning et sted, kan vise sig som en dårlig løsning et andet sted. I den offentlige sektor ser vi det for eksempel ved den måde, ministerier og styrelser i høj grad udvikler paradigmer og modelapparater, som man skal efterleve ude i kommunerne. Det er bare sådan, at en frontlinjemedarbejder ude i kommunen altid står med den situation, at borgeren, som de møder, er mere og andet end det modellerne, de tager udgangspunkt i, fordi modellerne er generaliserede abstraktioner. De kan være mere eller mindre velbegrundede, men det er generaliserede abstraktioner. Vi ser borgeren ud fra et eller andet generaliseringsperspektiv. Og så sidder sagsbehandleren her. Skal jeg følge modellen, som den nu er udlagt, eller skal jeg prøve at leve mig ind i den måde, som borgeren oplever sin egen situation på, og hvad det er for nogle forskellige vilkår. Og ofte så finder man ud af, hvis man så at sige, går den vej, at borgeren har en række andre ting, som modellen ikke har taget højde for, som også skal adresseres. Og hvad gør man så lige? Skal man så tilsidesætte modellen eller så videre? Og lige pludselig det, der forekommer et sted som en reduktion af kompleksitet, viser sig som noget, der producerer og skaber en kompleksitet et andet sted.
Og jo mere vi arbejder med flere forskellige systemer, det er hele organisationer, vi har med at gøre, jo mere kompleksitet er der i de her situationer. Og det skal vi, man siger, være opmærksom på, når vi arbejder med det her. Så vi har altså skabt en model, hvor vi på den ene side har en situation, hvor at vi kan skelne mellem, at der er høj kompleksitet, og der findes lav kompleksitet. Og vi har også en situation, hvor vi kan sige, at der er en produktcentreret innovation, og der er en konceptuel orienteret eller centreret innovation. Og det er to forskellige ting, og det er to forskellige indsatser, der skal arbejdes med. Og hvis vi prøver at samle det her i en model, jamen så står vi altså i en situation, hvor vi altså sådan har to akser, der krydser hinanden, og det skaber så at sige fire felter, hvor vi har høj kompleksitet, lav kompleksitet, produkter versus koncepter. Og ud af det, så kan vi så begynde at identificere, hvad er det for nogle typer af innovationer, som vi arbejder med, når vi kigger ind i det her. Hvis vi bare tager op i det ene hjørne heroppe, hvor vi siger, at her er en produktcentreret og løsningscentreret tilgang til innovationen, og der er en lav grad af kompleksitet, jamen så har vi allerede været inde på det. Så taler vi om robotstøvsuger, det kan være automatiske toiletter, det kan være græsslåmaskiner, der kan også fuldautomatiske græsslåmaskiner, og så videre. Relativt simple løsninger, som kan i høj grad være nemmere at kopiere rundt omkring, og de kan være, ofte også være billigere at kopiere, fordi man kan prøve det af i mindre omfang, og så kan vi se, hvad der sker. Bliver vi oppe i den øverste, den produktcentrerede, så bevæger vi os over i den anden ende, og det vil sige, at nu begynder vi at adressere høj kompleksitet, og det er for eksempel digitaliserede borgerløsninger, eller at man begynder at sige, at vi digitaliserer undervisningsmateriale i folkeskolen, og hvilket gør, at så giver vi alle børnene en iPad, og det er jo en spændende innovationsrejse, man bevæger sig ud på. Og lige pludselig, og det har man desværre set, så står man med nogle forældre, der siger, jamen, jeg har fået en regning på 2.000 kroner, fordi mine børn har været inde og bruge den iPad, de har fået stillet til rådighed osv. Hvem bærer ansvaret for det? Og lige pludselig så opstår der en kompleksitet i forhold til det at have, man siger, tage udgangspunkt i, at vi vil noget, én ting, men det kan noget mere, og der sker noget mere omkring det her. Plus så opstår der den kompleksitet. Har vi lige husket at undervise lærerne i, hvordan man arbejder med digitale platforme i undervisningsmiljøet? Hvordan får de integreret brug af iPads og internettet som en del af den måde, de tilrettelægger undervisningen på? Det giver ikke nødvendigvis sig selv, at en lærer bare kan gøre det uproblematisk. Og jo mere vi bevæger os over den her retning, bliver det tydeligt, at det at lave innovation, selvom det er meget produktcentreret, så bliver det også mere et kulturprojekt. Det bliver et læringsprojekt, som man er nødt til at adressere, og man er nødt til at tænke det ind, og man kan i mindre grad kopiere løsningen. Man kan lade sig inspirere, men det er læringsrejsen, det er efteruddannelse, det er den organisatoriske udvikling, det er den ændring i den måde, vi planlægger tingene på, der bliver det afgørende for, om det her rent faktisk bliver til noget. Går vi ned i den nederste halvdel, så kan vi se, at der er to typer af konceptuel innovation, der finder sted. Og hvis vi starter over i den simple side, jamen så har vi en situation, hvor at vi har lav grad af kompleksitet, det vil sige, at det her det er ikke hele organisationer, vi nødvendigvis arbejder med. Det er typisk, at vi kan tegne en grænse for, hvad omhandler den innovation, vi arbejder med, og hvad rækkevidden af den. Vi kan relativt hurtigt afgrænse den. Og det kunne fx være, at vi står i en situation, det kunne være en børnehave, hvor man er presset på økonomien, og man er presset på, at der er nogle ting, man gerne vil opretholde, som for eksempel spiseordninger, vi fastholder. Jamen det at spise i vores institution er en vigtig del af det pædagogiske arbejde. Men vi har ikke længere råd til at have fast køkkenpersonale, så hvad gør vi? Og der findes fx eksempler, man begynder at sige, at børnene skal tage del i det at lave mad hver dag. Ikke at de skal lave maden, men de kan tage del i det. Vi gør det altså madlavning til en del af det pædagogiske arbejde, og på den måde så flytter vi lige pludselig fokus, at mad er noget, vi laver til børnene, frem for til at begynde at tænke, at mad er noget, vi laver sammen med børnene, og at de lærer råvarer at kende. Vi begynder måske at dyrke grøntsager udenfor, og vi kan måske integrere det og begynde at tage ud på bondegårde, og på den måde så gør vi spisning og mad til en del af det pædagogiske arbejde, og på den måde lægger vi det ind. Og det kan virke lokalt, fordi vi siger, at det her det er et afgrænset område, men spredning af det her, jamen andre kan godt blive inspireret af det her, men hvis du bor inde i midten af København, så giver det ikke meget mening. Jo, selvfølgelig kan man godt lave mad sammen med børnene, men så det at have køkkenhaver osv. Bliver lige pludselig et problem, fordi forureningen i København alene er så stor, at det at begynde at spise de her grøntsager er sundhedsmæssigt uforsvarligt.
Så det kan man ikke lige gøre. Og det at tage ud til en bondegård kan være en længere rejse, og det er ikke sikkert, at der nødvendigvis er økonomi til det. Så det er måske nogle andre typer af lokale innovationer, der skal arbejdes med i forhold til det. Det kan også være i forhold til, hvordan en skole vælger at integrere sine forældre eller sit lokalområde. Men der er forskellige forhold. Det kan være, at hvis vi kommer uden for nogle af de større byer, så har skolen det naturlige samlingssted for folk i lokalområdet. Og på den måde så får skolen en anden betydning, og der får en anden adgang til de folk, som er i området, og dermed ressourcer og forældre, og kan gøre noget med det. Det kan være anderledes i et forstadsområde til en af de større byer, hvor at skolen i højere grad er et sted, hvor man afleverer børnene, og så henter man dem eftermiddagen, og så er der alle mulige andre steder, man i øvrigt tager hen og bruger i forhold til at være en del af lokalområdet. Og på den måde så får det, der virker et sted, ikke den samme genklagskraft nødvendigvis det andet sted. Og på den måde så kan man sige, at spredningspotentialet er ikke nødvendigvis så stort, som at nu spreder vi en eller anden løsning, som vil gælde alle mulige forskellige sammenhænge, for det rækker vi ikke nødvendigvis til det. Men det betyder ikke, at det ikke er en god innovation, og man ikke kan lade sig inspirere af det andre steder. Det er bare ofte, at der er nogle vilkår, der var særlige for, at det opstod lige præcis der. Og så kommer vi ned i den sidste, og det er jo selvfølgelig klart den vanskeligste at have med at gøre. Og det er for eksempel, at når vi arbejder med store forandringsprojekter, som for eksempel rehabilitering, at det her det er jo en kulturændring. Det her er noget, der kommer til at der vedvarende igennem rigtig mange år. Og det at sprede det, jo man kan godt sprede den konceptuelle idé, og der vil være inde i det en række forskellige aktiviteter eller forskellige måder at gribe nogle ting an på, som man godt kan lade sig inspirere af. Men alt det her, det skal jo passe sammen, og det skal fungere, og det er en vedvarende indsats, og den er ikke overstået på et halvt år eller et år osv. Jeg hørte her for nylig Aarhus Kommune tale om det, og de har jo startet arbejdet i 7 år med hele deres omstilling fra en klassisk omsorgsafdeling, hvor man tilbyder ydelser til borgerne til en rehabilitering. Og for rigtig mange medarbejdere er det stadigvæk den dag i dag et spørgsmål om identitet. Hvem er jeg som professionel? Fordi jeg er uddannet til at udvise omsorg og tage vare på en borger med udgangspunkt i den tænkning, der ligesom har fostret det perspektiv. Og lige pludselig skal de ikke tage vare på borgerne, men de skal hjælpe borgeren til at tage vare på sig selv. Og hvem er jeg så, og hvad er det, jeg skal forstå ved det? Jamen det er en langsommelig proces, og det tager tid. Og på den måde så bliver det i langt højere grad en læringsrejse, en innovationsrejse, hvor man skal have kultur og faglighed og kompetencer til at følge sig ad. Og så ved vi, at når vi arbejder på den måde, så sker der forskellige ting. Og det, der for en organisation skabte en effekt og noget, der gjorde, at man sagde, at det er fantastisk, er ikke ens betydende med, at andre kommer til det samme. Fordi det er en anden rejse, de skal på. Og det vi lige pludselig får øje på, når vi samler de her ting, det er jo sådan set, at når vi taler om at sprede innovation, så er det mange forskellige ting, vi taler om. Vi taler om produkter, vi taler om koncepter, og så er der det her med kompleksitet. Og det kan godt være, at vi skaber løsninger, og vi siger, wow, her gjorde vi noget meget nemmere osv. i udgangspunktet. Men der er altid noget kompleksitet, der følger med. Og det kan vi glemme, når vi taler om, at vi skal sprede innovation. Vi må huske kompleksiteten, fordi hvis vi glemmer den, så kommer den bare tilbage og bider os i haserne. Og ikke altid sådan, at den kommer der, hvor vi forventer det. Lige pludselig viser den sig andre steder, som så at sige følgevirkninger, der har udviklet sig og på den måde kommet andre steder hen. Så snart vi kan identificere det at arbejde med spredning og innovation som noget, der rummer en høj grad af kompleksitet, det her det er en omlægning af noget, eller det her det er en ændring af arbejdsrutiner og processer, det her det har store konsekvenser både for borgerne og for personalet og den måde, vi skal tilrettelægge tingene på, jamen, så er det vigtigt ikke at se og ikke at etablere en idé om, at det her det handler om spredning, fordi det i virkeligheden er, det er, at det er kulturudvikling. Det her det er en ændring i måden, vi forstår os arbejde på. Det er en ændring i måden, vi forstår borgeren på. Og inde i det kan der godt være nogle produkter. Men først og fremmest, så er der processer, og der er kulturskabende aktiviteter og handlingsskabende aktiviteter, som er med til at dreje fokus i nogle nye retninger. Og det tager tid. Hvis man glemmer det, når man begynder at tale om spredning og innovation, så gør man sig selv en kæmpe bjørnetjeneste. Fordi at man bilder sig selv ind, at det er bare at gøre det her. Men det er det bare ikke. Det er meget mere end det. Og ved at fra starten indtænke kompleksiteten, jamen det er en større opgave det her. Det tager tid. Vi kommer ikke hurtigt i mål med det her. Det her det kommer til at kræve, at vi involverer os, og vi skaber noget sammen.
og at vi giver det rigeligt med ressourcer og med tid, jamen så får man det til at lykkes. Og så bliver man heller ikke overrasket, når der kommer til at ske ting, som man ikke nødvendigvis har forudset, eller der sker ting steder, hvor man slet ikke havde overvejet, at det her det vil have en konsekvens. Og det er bare super vigtigt at adressere, når vi arbejder med innovation. Og læringen er i hvert fald, at jo mere kompleksitet vi kan få øje på, jo mere skal vi se det som en læringsrejse, en kulturudviklingsrejse, og jo mere vi ser det som en produktorienteret, simpel løsning med lav kompleksitet, jo mere spredningspotentiale sådan umiddelbart har den, og jo mindre investering kræver det. Men det, der bare er vigtigt, det er, at vi må aldrig nogensinde glemme, at der er kompleksitet i det her, og at for at få noget til at virke ind i en social virkelighed, så må vi ikke stirre os blinde på produktet, fordi vi må se, hvad er det for en virkelighed, det produkt er med til at skabe for dem, der er en del af det. Og gør man det, jamen så er man allerede kommet rigtig langt, men samtidig så er vi også havnet i den situation, at det, der var det oprindelige opdrag, kan vi lave en model i forhold til spredning og innovation, faktisk står tilbage som lidt af en umulighed. Vi kan ikke lave en model, der siger, at det her det gælder for alle typer af innovation, når vi skal sprede, men vi kan få en opmærksomhed på, hvad det er for nogle forhold, der gør sig gældende, hvis vi altså tillader os selv at beskæftige os lidt med, hvad er det for en situation, og hvad er det egentlig i det hele taget for en type af innovation, vi skal arbejde med, og hvad er det for en kompleksitet, der er forbundet med det. Og gør man det, jamen så er vi allerede godt på vej i forhold til at finde nogle løsninger og nogle tilgange til, hvordan man skal arbejde med det. Hvis du gerne vil høre mere omkring det her, eller læse mere, så er du velkommen til at gå ind på vores hjemmeside, joint-action.dk, hvor der er et væld af artikler til download, og du kan også tilmelde dig nyhedsbrevet, hvor du løbende vil blive opdateret med nye perspektiver, tanker og også nye videoer.